Jeg er den stakkels prinsesse, der står oppe på slottet og kan ikke komme ned. Nå, min kære prins, hvad har du tænkt dig at gøre ved det? Jamen, det kan jo godt være, at jeg vil spørge den søde lille fe om hjælp. Fe! Ja, hvad er der, søde prins? Jeg vil gerne have hjælp til at få prinsessen ned op på slottet. Jamen, så skal du gå hen i den hemmelige hule. Okay. Så går vi hen mod den hemmelige hule. Er du stadigvæk på en heks? Og prinsessen har jeg heller ikke fået fjernet. Kan jeg vide, hvorfor hun er oppe i træet? Nå, jeg går videre. Nej. Nu er jeg kommet ned til den hemmelige hule. Hvad har du tænkt dig at gøre her? Ja, det ved jeg ikke helt nu. Det må jeg lige spørge Feen om hjælp om. Fe, hvad skal jeg gøre hernede ved hulen? Hvis du skubber prinsessen ind. Nej, hun hedder heksen. Hvis du skubber heksen ind i ilden, så dør hun. Og så bliver prinsessen fri. Det lyder godt nok lidt voldsomt, men okay. Det går hernes! Så, nu er hun væk. Nu skynder jeg mig tilbage til slottet. Kom herover fra forresten. Fuck. Nej, hej her prins. Har du fået mig fri? Ja, det kan jeg love dig på, at jeg har. Nu skal vi snave. Og de lever lykkeligt til deres dages ende.